Ja, her har vi den nyeste Yamaha Neos 4-takt med direkte indsprøjtning. Står til 13.990. Samme pris både til 30 km og 45 km. Både elstart og kickstart. God affjedring. God forgaffel. Rigtig godt produkt til pengene. Og meget benzinøkonomisk. Nok en godt omkring 40 km per liter benzin i forbrug.